Mopsen er kvadratisk, ofte farven aprikot eller sort i farverne, i sjældne tilfælde silverfarvet. Mopsen skal kunne bevæge sig frit med et godt afskub og med den for mopsen typiske rullende gang. Højden må maks være 30 cm i skulderhøjden, og vægten ligger fra 7,5 til 10,5 kg for en handmops. Idealvægten ligger mellem 6,5 og 8,5 kg. Temperamentet er en glad, livlig, charmerende og meget klog lille hund. Den nyder at følge med på en god lang spaceretur og på at opleve nye ting. Mopsen kræver meget kontakt med sine mennesker, følger en i hælene, sidder gerne på skødet og elsker at sove et blødt sted, i en stol eller i sengen, hvad den gør med små snorkende lyde.